have en Jace med Fishbones. Når han går i melee-form, har han stadig global range. Men har han global range? Ja, det der, fordi han har, når han er i ranged form, så har han jo været 1 Ja. eller 2 hexes. Og så med Fishbone har han 1 mere. Men så selv når han transformer, har han stadig sådan 3 range eller et eller andet. Så han står bare sådan Lol. i midten af banen og kan ramme alle. Jeg kunne godt tænke mig at se et Jace game med Rapid Fire Cannon, Fishbones. Bare sådan stille ham i backline, og så går han bare Sicko mode. Rageblade også. Eller bare Fishbones. Jeg ved, den der Rapid Fire, den giver kun range on kill. Men ellers giver den også bare plus 1. Så er der også Snipers Focus, den giver også plus i range. Der er en af loot-opene med Chaos, tror jeg det er. Hvis man tager det der Chaos Prismatic Augment, så pærer den op med 3 Snipers Focus. Og backline Jace. Kind of memes. Who knows? Mogulsmager. Oh yeah. Mobile mail boost. True. Det kan i hvert fald være rimelig strong, hvis man har et early game unit, som er tanky, og så man slammer 3 items. Hvordan kan du slamme 3 items early? Sådan Mogomail og 2 tank items. Men ja. Okay. Og så hatcher man også lige et æg og får en prismatic shard, så er det også meget godt. Men du får gerne 1 eller 1,5 item i starten. Og så kan du ja, du får vel først en Mogomail ved dit første augment. Du kan også få den i starten, I guess. I don't know, man. Det nogle gange, så hitter man bare de der games, hvor man har early game tank items, og har en decent tank, som er level 2. Boost. Så er det fat monies. Og så er det sådan en careful blank, som ikke er for meget damage, men stadig vinde sine fights. For du skal jo farme guld, jo. True. Ja, Jason kan stå på næst sidste hex, og så kan han slå på enemy backline. Selv når han er i melee form med Fishbones. Ja, Det ser lidt wack ud. impressive. Slår han bare i luften, og så er det bare sådan bzzzt.
Kommer sådan en zap across. Et board, det ligner bare nogen, der er kastet op på det. No, han slammer shit. Fuck off. But it's too late. My shapeshifters are too thick. Eller spiller noget, der ligner lidt den der Zoe kamp. Men så har de her fishbones dunket bare Zoe som den første. Mens jeg stadig står på mig backline. Ja, det er jo. Fuck det. Det er den nye tag maker. For fishbone, det counter alt. Backline is no Fishbones. longer safe. True. Skal du bare have sådan en incredibly high damage. Jeg spiller også et game, hvor jeg fik Tristana 3 super early, fordi jeg prøvede at spille det der Kog'Maw reroll. Og så fik jeg Prowler's Claw. Og hvad fanden er den ellers hedder? Collector. Så jeg havde Prowler's Claw, som gør, når du dræber et enemy, så teleporter du lige hen til dem. Og så bare Tristana, der older dem, lige bare blaster dem. Og så teleporter hun bare hen. Hun suger det sådan halvdelen af gangen, men det var så funny, fordi hun bare sådan... bare sådan, Muiwa, Shinderu, Nani? Og så havde han bare crit. Der var hit hard. Ja. Og hver gang hun executer sådan der Prowler gjorde, hun gjorde 60% bonus crit damage i 3 hits. Så der var det ene execute efter det andet. Men det var short-lived, fordi hun fucking intet halvdelen af runderne. Ja, men det var memes. Det var memes, det kunne jeg godt lide. Dude for the memes. Jeg tror det ville være bedre på et andet unit, men Tristana hun var sådan decent til det. Fordi hun har sit ult, der bare gjorde bonkers damage. Bro, den her fishbones and actually... jeg dræber sådan en sylter og alt, når der gemmer sig på backlines. Prøv lige at bare lige sætte stream på en enkelt ord, jeg skal lige se det her shit. Så hopper jeg den igen. Jeg skal bare lige... Jeg vil godt få lov til at se med. Ja, jeg skal lige... Shit. Hvad er hans ability, når han får mana i hans skiftede form? Er det bare... Repeated hammer slam. Det er jo heller damage. Jeg så godt den der damage charge 600 og noget damage i level 2. Ja. Jeg er ikke bange for runde penge. Jeg er en fan af win streak straten. Jamen jeg kan godt lide dit, altså lige snart du hitter Jace3, så begynder du at... Backflipper, Oh my god, what the... Wait, han backflipper for combat range. Yo, what the hell?
Er det ikke Det der, memes? det er sådan et, det er sådan et klip til sådan noget Reddit. Det er bare Ja, det er sjovt. det her det er mig, der spiller Jace Reroll. Han dunkede Cillian derfra. Han stod Oh helt nede i my hjørnet. god. Jeg synes, det er funny, at han laver et backflip og dropper aggro, så man kan egentlig frontline ham, hvis man vil, for at få ham til at skifte form hurtigere. Altså lige nu spiller ham jo med Eternal Growth, så han står sammen med de andre. Ja, ja. Ja, man kunne case ham for mere HP, men det er sådan lidt med. Nej, de skulle stå på linje, skulle de ikke? Nå, bare next to Next to. another. Jeg ved ikke, om det... Altså, Ja, det er bare sådan... Det kan jo så også være bagved, I guess, ja. Jeg tror, det er en heks rundt om, fordi folk, de plejer at gøre det, de... What the fuck? Okay, det skal man være lidt ops på, hvis der er en Akali, der hopper ind, så hopper han ned i de andres backline. Men jeg tror, det er for hver shapeshift, der står rundt om. Meget håb, han har. Han har 1500. Så skulle den give plus 40 eller hvad? 30. Eller 100. Gain 100 now. Nå, 30 30. her. Så den burde over give, 1500. Den burde give 60 okay til ham, hvis det var. Oh my god, let's go. Altså Altså, vi blive finder ham igen. update. Så hvis han går på 2500. Ja. Dush. Så døde jeg Ari i backline. Easy. Ja, dem. Dush, så vi har Oh my god. Jo. Igen. Right? Yeah. Oh my god. What the fuck? Er det ikke memes? Jo, det er hella memes. What the fuck, dude? Unleash mit hidden potential. Loves også gerne memes. Ja. Den er sådan... Nej. Tænk Ja, bare- Unified er bare bedre. Jeg tænkte så lige alligevel alle sammen står på linje. Nu må du lige kigge på Jace. Hvad var det? 2500? Han fik det også der, ja. Han fik hans stacks. Jamen fik han 30 eller 60, Ja, tror du? han fik 30. Okay. I saw it with my own eyes. Ja, det var bare om de kunne få multiple stacks, eller om de bare får Det var en, hvis de står ved siden af. En enkelt, okay. Single. Det er fordi, jeg troede, det var worded sådan, så for hver shapeshift, de står ved siden af, så vil de få den bonus. Prøv lige at hoppe trailet igen, bare lige før. Ja. Ah, okay. Ja, det er ikke skrevet på en anden måde. I see. Yes. Bare lægge mere. Oh my god, ham der er også tæt på Galio træ. Yeah, fuck it. Noget syndertræ. Jeg tror ikke Galio 3 havde ordnet dem her. Ja. Bare hans, han mangler 2 syndres og 1 Galio. Det er huge for ham. Jens Drømme. Jens Drømme. Disse shapeshifter. Fucker ham. Let's go, money. Altså bare Bright mangler. Jeg har Swain stadig faktisk. Der også kunne komme på bordet. Ja. Det vil give et power spike igen. Men det er pretty chillin'. Du kan bare level, sådan så du også plads til ham. Yeah. Og der. I stedet for rude. Jeg var sådan, hvem slog han? Så så jeg, der manglede egentlig midten af Jinx, og fucking... Nu troller han, nu gider han ikke. Oh, never mind. Nu kan der bare penge, og sådan der, fuck it, for noget. New tech. No backline is safe. Oh my god, Dan Briar. Der er en, der insta pinger det. Når de har gået en halv omgang, inden du kommer ud. Den kommer til at være længst væk. Ja. Men hvis han ikke selv gider tage den, så... Han tager den selv, tror jeg, men...
Oh my god, never mind. Lamar, dude, what the fuck? Boom. Og jeg kan ikke fodre, så jeg ikke 100. Yeah, don't do it. Ej, det var It's ikke. fine. Okay. Age of Night was ikke bad. Altså, jeg tror også, det bliver gerne noget på en. Der må du lige lave en little short af, ikke? Og så smide det op på din YouTube. Det er det ikke. Fishbone Jays. The new shit. Han tror, han skade. Men det så også ud som om halvdelen af gangen, eller nogle af gangen, så flipper han ikke ned i det bagerste hjørne. Stod om til i vejen. Men, ja. Ja, det er bare det, at han tager afstand, det synes jeg er lidt sjovt. Ja, det er meme, så han går på full range. Men jeg synes bare, det er mærkeligt. Fishbone siger plus 1 range, men han bare har infinite range. Ja, det er ikke helt Eller infinite, det er sådan lige nej, en det er fra sådan, at kunne nå hele banen. Men... ja, men sådan noget 6 range eller sådan noget. Sådan, altså han har sin range form plus 1. Ja. Ser det ud som om i hvert fald. Fodret var den her Raya, hun skal være stik. Ja, hun skal bare sådan, jeg tror hendes natural scaling med HP og shapeshifter nok, og så når hun har nogle ADR, så slapper hun. Jeg ved ikke, det kunne godt blive beefier, I guess. Men jeg tror ikke, jeg har set nogen games, hvor at, der er nogen, der har gået så meget shapeshift, som du har der. Det er i hvert fald ikke lykkedes dem at rolle og være stærk nok. Der er ikke nogen, der vil have shapeshift. Alt for free. Der er ikke engang nogen, der laver sådan nogle længere. Nej, det er sådan, jeg har en enkelt Swain, eller en enkelt Elise, fordi jeg lige spiller Eldrick. Sådan, det er en sub-unit. Ja, det er sådan, men der
er en, der overlapper ikke med ret meget. Fordi der er ikke nogen, der spiller Pyro, der er ikke nogen, der spiller Frost, der er ikke nogen, der spiller Witchcraft. Ja. Og One Cost, de er pretty Elise free. er ikke svært at få en Elise. Overhovedet ikke. Der er sådan de der få games, hvor der er folk, der får Elise og Augmented, men det er sådan, whatever. Who gives a Oh my fuck? god. Der er fucking 50 af dem i poolen, altså. Nej, det er det ikke, men a lot.
Frost. Ja, yeah, med DJ's reroll. Jamen, shapeshift